Det er Rane her. I dag vil jeg lige vise, hvordan mit take er på, når man skal spille det, der hedder Sealed. Og Sealed foregår simpelthen det ved, at man får nogle ubrudte pakker, og ud fra dem skal man så bygge sig et dæk og dyste med i en turnering. Det er blandt andet typisk det, der er, når man er til pre-release. Så er det typisk sådan noget, man får her. Men ja, når vi gør det, når vi spiller Star Wars Unlimited, jamen så får vi 6 pakker, og det er simpelthen ud fra de 6 pakker, at man skal bygge sit dæk. Så jeg tænker, jeg vil starte med at åbne dem alle sammen, og så vise, hvad jeg gør, når de skal sorteres, fordi man har typisk en begrænset tidsperiode, hvor man ligesom skal bygge det her dæk i. Og den sidste jeg var til, der havde vi 45 minutter, og det er også fint tidsmæssigt. Man når lige at få kigget det helt igennem, og hvis der er nogle kort, man lige ekstra gerne vil kigge på, jamen så er der også lige lidt tid til det. Så det er i hvert fald sådan, som det er. Og det der er, nu kan jeg begynde at starte åbne pakkerne her. Og det der er, det når man spiller det ned i sin lokale butik, jamen så har de fået sådan et game kit, hvor at blandt andet i Star Wars, jamen der er de her baser. Alle common baserne, de er der sådan, at dem kan man altid få i den farve, man gerne vil have. Og nu trækker jeg for eksempel en Thrawn, så der vil jeg ligesom lave en Imperial linje her, og her var der en common base, så den kan jeg putte op her i midten. Og så begynder de ellers at komme her. Jeg kan lige lægge pakkerne lidt til side. Der var den her, det er en Rebel. Så den ryger over i Rebel-siden. Og der var en her, der ikke tilhører nogen af siderne. Så den kan jeg putte ind i midten under grøn. Og jeg vil lige vise en blå. Så det er simpelthen sådan, jeg lige vil hurtigt fordele dem op her. Og se. Den kommer lige uden for billedet her. Sådan der. Og der var noget mere Imperial her. Og det er simpelthen ud fra de her kort, at man skal bygge sit dæk. Så man skal selvfølgelig vælge, om man spiller enten Imperial eller Rebels. Og så vælge en leder ud fra de ledere, man trækker. Der må man ikke vælge nogen, som ikke er. Så man skal bygge sit dæk ud fra de ledere, man trækker. Så der var blandt andet vores første Rebel leder her, og endnu en. Hvis man er så heldig at trække en rare base i sit, en af sine pakker, jamen så må man naturligvis bruge den, i stedet for, de almindelige baser. Men i det sæt, som butikkerne har, hvor man typisk spiller ned i, der er de rare baser ikke iblandt. Så. Lige Thrawn lidt mere til siden der. Og se, blandt andet her var der en rare base. Den her Energy Conversion Lab ECL, som den også typisk er kendt. Og den kan jeg så bruge nu her, når jeg bygger mit dæk, hvis jeg vil. Så pt. Har jeg muligheden for at bygge et Cunning her med Thrawn, eller Vigilance med Chewbacca. Så kan jeg så frit bruge en af baserne her, så man skal vælge en leder og en base. Der var der en Jyn Erso og en base der. Kommer lige ud siden den og ikke nogen farve. Så lige nu pt. ser det ud til, der er
godt med Cunning til, hvis det er Thrawn. Og de andre, det kunne selvfølgelig også godt være på Rebels siden, men der er ikke lige trukket så meget godt Rebel endnu. Så nu er vi halvvejs i pakkerne her. Der kom noget mere Imperial. Sådan der. Nå. Lad os se, hvad der kommer her af ellers er godt. Når man så endelig har fået åbnet alle sine pakker, jamen, så kommer det svært jo ved at vurdere, hvad man lige skal gå med. Og se, man skal jo bygge et dæk, når det er sealed, så skal man bygge et dæk på minimum 30 kort. Og det er uden lederen og basen der. Så man skal altså minimum få strikket 30 kort sammen. Der er i hvert fald lidt, I kan nok ikke lige se det her, men der er i hvert fald en lille overvægt. Og der er også en del i Vigilant blå her på Rebels. Ellers så er det sådan lidt dødt løb, hvad der lige er mest af her, men der er så, når man spiller sealed her, og man ligesom har begrænset antal pakker her, og bygge det ud fra, så hvis man er så heldig at trække, at man har mere end 3 af den samme slags, så må man også godt putte dem alle sammen med. Så hvis man har normalt spil, må man jo kun have 3 af den samme i dækket. Men i sealed her, der er der en undtagelse med, at har man 4 af en slags, jamen så må du også godt putte alle 4 med i blandt. Nå, ikke just de super vilde kort her, der er dukket op. Så nåede vi til vejs ende her med kortene. Og det første, man lige kan se, jamen, vi var faktisk heldige at trække 3 Imperials. Og vi var også heldige at trække 3 af Rebels. Og så er det selvfølgelig lidt, om man allerede på forhånd kender nogle af dem godt, og ved hvad for nogle andre kort, de spiller godt sammen med. Og så skal man jo så lige finde ud af at få samlet 30 sammen umiddelbart. Men i den måde, jeg ligesom har bygget det op på her, jamen så har vi, hvis det er aggro, jamen så har jeg ligesom Imperials lagt på en side, og det er de neutrale aggro-kort i midten, og så Rebels på den anden side, så hurtigt lige kan se, hvis jeg vil gå med aggro, om der er en af siderne, der har godt med kort til at starte ud på, og det, ud fra det, så ligesom vurdere, hvad for en man skal gå videre med. For eksempel i Vigilance her, der har jeg kun et Imperial her, så det er måske ikke lige den, jeg umiddelbart vil gå med blå. Men så har man jo en god række her af de kort, der ikke lige hører til nogen. Så og for eksempel ned i Cunning, jamen der er der en god stak kort her at vælge imellem, og der er både en Han Solo
på Rebel-siden og på Imperial-siden, jamen der har vi både en bip, og vi har en vosk, og vi har en jabba. Vi har faktisk 2 gange en bip. Så der er allerede nogen der arbejder godt sammen omkring events. Så det kunne selvfølgelig godt være noget, man kunne kigge ud på. Og der har vi blandt andet også en Thrawn heroppe, så det kunne godt være, at det var vejen at gå. Men som sagt, så har man jo en begrænset periode, hvor man åbner alle pakkerne og bygger sit dæk ud fra det, og så spiller man en omgang, hvor man møder lidt forskellige af de andre spillere, der er med, og så ser man jo til sidst, hvem der har vundet flest kampe. Så det var lidt omkring Sealed, og jeg håber, du blev lidt klogere på det, og måske, hvis du kan lide den her, opdeling, jeg har gjort, jamen så vil jeg da være blive glad, hvis du gav videoen et like, og ellers så har jeg en masse andre forskellige videoer, de ligger heroppe i hjørnet, der laver jeg lige et link til dem, og som du kan gå ind og se, og så håber jeg bare, at vi ses ved i den næste video. Hej.